Hej, mit navn er Diana. Jeg er indehaver af Salon Hairdesign her i Sønderborg. Jeg er udlært frisør med den 4-årige uddannelse, og jeg har været i faget i cirka 13 år. Jeg elsker at være frisør, jeg elsker at give hver af mine kunder den bedste oplevelse. Og det jeg allerbedst kan lide, det er trendklip, det er moderne, smarte frisyrer, og så elsker jeg at lægge farve. Jeg hedder Louise, og jeg er frisør herinde i Salon Hairdesign. Jeg elsker at lave trendklipninger, især i kort hår. Jeg kan lide at lave farvninger, striber, ja, alle slags behandlinger faktisk. Vi ses her i Salon Hairdesign i Sønderborg. Vi går rigtig meget op i miljøet og passer på vores miljø. Derfor så har vi bæredygtige produkter. De er veganske, og vores hårfarver, de er også meget milde. Det vil sige, at de er milde for jer kunder, men også for os som personale, men især også for miljøet. Jeg er Naira, og jeg arbejder her hos Diana i Sønderborg. Jeg er en meget glad pige og positiv pige, og jeg elsker mit arbejde. Jeg er meget kreativ og elsker at gøre kunden tilfreds. Derfor er jeg her til at hjælpe dig med at få det rigtige frisyrer og hårfarver. Jeg elsker for eksempel børneklip, dameklip, herreklip og farve. Vi har højt humør, rigtig god energi. Vores team er utrolig godt sammensat. Vi spreder god energi. Vores kunder er glade, og de er især glade, når de går ud af døren igen. Hej, mit navn er Sara, og jeg arbejder som frisør her hos Hairdesign. For mig er det rigtig vigtigt, at nu du sætter dig i min stol, at vi får en rigtig god snak om, hvad lige præcis du ønsker, så vi kan bane den rigtige vej for dig og din unikke behandling. Du vil altid møde en glad og smilende Sara, og jeg glæder mig til at se dig i min stol. Står du og mangler inspiration til noget lækkert hår, eller bare trænger til en lækker forkælelse, hvor du er i fokus hele vejen igennem, så synes jeg, at du skal tage og besøge os i Salon Hairdesign i Sønderborg.